Hvad fanden sker der i det her latterlige lille land, når man kan vågne op til en nyhed om, at en skoleleder, eller en skoleleder fra Strandgården i Brøndby, jeg ved godt, Brøndby ikke er så meget råd hurra for, men altså en institution, hvor folk, eller rettere sagt, hvor børnene har autisme og ADHD. Og bare det, at man har ADHD, det kræver jo sådan set, at man har en fast struktureret hverdag. Ellers så har man svært ved at fungere. Det ved jeg lige mig selv for mig selv. Men når man læser den nyhed, som jeg linker til her i beskrivelsen, når man ser de to videoer, der er, så har man fandme resten svært ved at forstå, hvorfor Brøndby Kommune ikke gør en skid, når de har kendt til de problemer, der er på den institution. Altså magtmisbrug og andre forskellige ting, og selve underbemandling og sådan noget. Jeg fatter bare ikke, hvorfor fanden de bare ikke gør noget. Altså, er der overhovedet ikke sådan rigtig noget kontrol eller konsekvens, når man har noget med mennesker at gøre? Der er jo for helvede mere kontrol og mere konsekvens ved et pizzeria. Altså, det er jo fuldstændig latterligt. Men altså, prøv selv at læse nyheden hernede, og så kan du også selv skrive en kommentar om det. Altså, jeg er altså bare... Jeg bliver simpelthen så pissed over sådan noget. Det gør jeg virkelig. Altså, vi har en af verdens bedste velfærdssamfund på papiret. Men i praksis, der fungerer det af lort. Det fungerer jo simpelthen bare ikke. Altså, der er jo besparelser overalt, og folk, de lukker øjnene for problemer, som er åbenlyse, som simpelthen skriger mod himlen. Men jeg tvivler på, at der kommer til at ske forbedringer på den skole eller institution. Det tvivler jeg på, fordi når de har kendt til problemerne 12 år, hvorfor fanden skulle det så ændre sig nu? Men jeg bliver kraftigt med så irriteret over det.